Og så har de døde, de har jo så deres liv, hvor de jo lever et parallelt liv, stort set ligesom os andre. Nej, hvor er de søde, de der små. Ja, og det ligner jo næsten sådan den sidste nadver, eller sådan noget lignende, men de sidder og tager godt for sig af retterne. To af dem med kronede hoveder, kan man se. Er der 12 der, eller hvor mange er der? Nej, det passer ikke helt med det. 15. Ja, det passer ikke helt med det. Og så kan man jo så også sige, at de døde jo netop gør det, som de levende gør. Så de står og drikker Fanta, og de drikker cola, og de svirer på symaskine, og hvad det ellers får tiden til at gå. Er de ikke dyre, hvis man skal købe sådan noget? Jo, altså, men der er faktisk der er kunsthåndværkere, som sidder og arbejder med det her året igennem. Ja. Så det er også muligt. Altså, kommer man til Mexico City, så kan man godt købe dem på andre tider af året end lige omkring den 1. november. Så har vi en mulighed for at se vores tankegang omkring døden, samtidig med, at vi har de mexikanske glade skeletter her. Fordi vi har jo et opindrelieffet, et memento mori-motiv. Husk, at du skal dø. Vi har engle, som sidder og peger på timeglasset, som jo skal være en mindelse om, at ingen kender dagen på timen, og at man ligesom skal være beredt på døden. Ja. Men det er jo en mere sympatisk fremstilling. Man har skjult alt det med knoglerne. Det er en nydelig engel, der sidder og peger. Ja. Det er ikke den konkrete knogle, som er. Jeg synes sammen, at han har brugt sprog i Rosenvald. Ja. Billeder, som Posada, han er vældig kendt. Han er meget, meget kendt. Altså Posada, og så har vi jo så også Diego Rivera, og så Frida Kahlo. Det er jo sådan nogle af de personer, som er deres kanoniserede kunstnere, kan man sige. Ikke? Er det andre lande i Latinamerika end Mexico, hvor de dyrker det her? Ja, altså man kan sige, at det altså også er nede i Guatemala. Mange af de indianske samfund har den samme tradition. Ja, ja. Men altså, Mexico er jo ligesom det sted, hvor det er sat mest i system. Mm. Så kan man se, at den her tradition fortsætter faktisk. De her billeder, vi har her, er sådan nogle moderne kunstneres både vægmalerier og noget af det, noget, som nærmest sådan kan sammenlignes med graffiti. Og skeletterne følger med, så der er faktisk også et skelet på Viagra her. Med alt, hvad det indebærer, han er blevet rigtig oplivet af det. Åh, der er gang i ham. Der er gang i ham, ja. Så de gør altså det samme, som de levende gør. Og så er der også en lille sær ting herovre, hvor ligger et skelet og føder et skelet. Nå, hey. Så der er et skelet fødestue. Nå, der ligger de og føder, og her er skeletbarnet blevet født. Skelet fødestue. Hvor skeletter bliver født.
Og så havde vi så en skoleelev, ja. hvor jeg havde talt om de her parallelle universer, og de døde, de gik og gjorde, hvad de døde nu ville. Og så var der en lille dreng, som sagde, at han synes det mest uhyggelige i udstillingen, det var et skelet, der stod og klippede en levende hund. Fordi hvis de begynder at blande sig med os andre, hvis skeletterne render rundt og klipper de levende hunde, så begynder der at være lidt uhyggeligt. Ja. Hvis det havde været en skelethund, ja, så fred være med det. Ja, ja, men ja. Begynder de også at rende rundt og gøre sådan noget? Så... Jeg vil tro, at det var anderledes. Altså, den der leg med døden, mellem liv og død, det må være det egentlig handler om. Jo. Og også for at give en fortrolighed med de døde, altså at man sætter skelethoveder på alt det, som er det levede liv, ikke? Ja. Men også et eksempel på, hvordan det netop også spiller en rolle i revolutionstankegangen. At skeletterne kæmper kampen lige så vel som de levende gør. Og det er så igen på Sartre. Jeg synes, det er en pragtfuld udstilling. Ja, men vi er også rigtig glade for den. Og vi beholder jo nogle af genstande, når udstillingen nu pakkes ned her. Hvad er det for nogle? Ja. Altså blandt andet de her, som vi har indkøbt til udstillingen. De damer der? Ja, fordi det er, og så beholder vi også bare de store skeletter. Fordi det er jo verdens nemmeste måde at gøre opmærksom på forskelle ved at kontrastere. Ja. Vi bliver jo gjort opmærksom på netop, hvad det er, vi ikke gør med døden, når vi har eksemplerne på de meksikanske figurer. Men vi kan også gå ud og kigge på vej op ad trappen. Der har vi jo lavet vores Memento Mori. Ja, lad os gøre det. Skab. Er det her en udstilling, som vil vandre andre steder hen? Altså, det er en udstilling, som kommer til Island. Og til Norge og til Sverige. Så hvis der er nogen af dem, der ser det her, de kan tage til Island og Sverige? Ja, altså planerne er, at 3 år omkring 1. november, 31. oktober, skal den åbne i henholdsvis Island, Norge og Sverige. Og okay. Island bliver det formodentlig på Nationalmuseet. Og i Norge er der planer om, at det skulle være oppe i Stavanger. Og i Stockholm ville det jo være helt fint, hvis det kunne ske på Skogskirkegården, som har deres visitorcenter. Skogskirkegården i Stockholm er jo blevet sådan et verdenskulturarvssted. Altså nu har vi jo lige fået kanoniseret vores Mariebjerg Kirkegård, som også er sådan en skovkirkegårds eksempel i arkitekturkanonen. Ja. En sjov ting, som vi også beholder, det er jo ham her, livvagten, som er en dødvagt, det er jo også lidt sjovt. At livvagten er et skelet. Det har du sagt, eller hvad det er. Ja. Og her, der har vi sammensat danske dødssymboler og mexikanske dødssymboler. Fordi vi har jo haft i billedkunsten vores netop memento mori-motiver, eller vanitas, forgrænkeligheden, forgængeligheden.